Hej! I denne video vil jeg vise, hvordan du kopierer en allerede bogført faktura. Jeg hedder Nicoline og arbejder til daglig i den danske support. Vi starter med at gå i fagen salg. Her står vi så i faktureringen og skal finde vores arkiv. Den er her. Her kan vi søge på lidt forskellige kriterier. Jeg har valgt at skrive mit fakturanummer ind her og klikker derfor OK. Her kan vi så se linjen for fakturaen, og vi kan også se, at der er et ikon herude til højre, der hedder kopier, som vi klikker på. Nu skal vi vælge, om vi vil kopiere det som et tilbud, en ordre eller en faktura, og jeg vil gerne have, at det skal være en faktura og klikker derfor OK. Her kan vi tilføje rettelser, hvis der er det, og vi kan også bare vælge at sende den, som den er. Det gør jeg. Sådan der. Og så har du altså kopieret og sendt fakturaen afsted.